Kolleger i går, fjender i dag. Som hollandsk virksomhed var begge lejre repræsenteret i Philips, og der blev ikke lagt fingre imellem, heller ikke ved opvarmningen. Der bliver smidt på spydige bemærkninger afsted, men det kan vi tåle også, der nogle gange der går og snakker lidt om det. Så det er ikke noget, det er hyggeligt. Danskerne kom hurtigt foran 4-1, men det ødelagde ikke den hollandske optimisme. Yeah, this is actually 4-1, but then for the Netherlands that would be confirm reality. Stemningen var fortættet og spændt op til kampstart. Selv direktøren vidste ikke, hvem han skulle holde med, men han har også en karriere at passe. Jeg holder med den ene af dem. Jeg holder med hollænderne, så de er glade nede i Holland, og jeg holder med danskerne, så vi er glade her. Så du får ikke andet svar. Medarbejderne jublede mest over initiativet. Prøv at tænke sig en stemning og fest, vi har, og det er bare super vigtigt for mig, og jeg elsker fodbold, og jo, ellers så tror jeg ikke, jeg havde været i dag. Arrangementet gav ikke alene tomme kontorstole, men også arbejdsro til dem, der blev tilbage. Har du helt misforstået situationen her? Nej, jeg var ikke så specielt vild med fodbold, så det er som det eneste, der sker, og så har jeg forfærdeligt travlt. Og det giver lidt arbejdsro, det her? Det giver meget arbejdsro. Det er jo super lækkert at være heroppe, når der ikke er nogen telefoner, der ringer, og der er stille og roligt. 2 timer senere var det hele overstået. Feststemningen forsvandt med nederlag til Nederlandene. Og heldigvis for færdig skal han ikke på arbejde i morgen. I'm actually flying to the Netherlands tonight, so I don't have to look at all the angry looks that all my colleagues will give me tomorrow. Også Lennart overvejer ikke at møde i morgen. Man kan overveje en hjemmearbejdsdag. Trods det triste resultat, set med danske øjne, sluttede dagen på bedste sportslige manér.